Hvad så, boys? Eller dudes, eller hvad fuck vi kaldes. Hvad så derude? Kør det. Det håber jeg, det gør. For jeg har fået et nyt kamera. Og så har jeg faktisk filmet lidt rundt i dag, så kan I få lov til at se, hvor udmærket det her kamera her det er. I kender mit gamle kamera. Sony. Hvad var det var? Det er en Sony CX405. Sony CX405. Det var mit gamle kamera. Det var et forholdsvis godt kamera, men jeg manglede noget ved det. Jeg manglede sådan noget som night vision, så at man kunne se mørke og alt muligt sindssygt. Det kunne være rart, hvis den gamle også havde det, og der er bare lys på den her alt muligt mærkeligt. Men det nye kamera her, det er et Sony CX730. Sony CX730, det er en lidt ældre model, men det er også bare en, jeg har købt brugt. Det kan sådan set det skal. Og I kan få lov til at se videoen efter, hvor udmærket den faktisk filmer. Den kan I få lov til at se lige her. Nej, her. Her.
Hvad så, boys? Så er vi tilbage. Eller tilbage i studiet. Jeg håber I kunne lide... Eller studie. Hvad snakker jeg om? Jeg sidder bare i en sofa, altså. Der er vinduer bag mig, det er også lige meget. Jeg håber, I nåede lidt at se den her video her. Og så håber jeg, I gider like og abonnere. Det kunne være så pissefedt. Det var for det meste bare lige for at vise, hvor godt den faktisk filmede af gamle kamera var. Jeg synes, det var udmærket. Og så håber jeg, I giver den her video her et bitte like. Og I husker at abonnere til min kanal. Det kunne være så pissefedt. Der kommer alt muligt mærkeligt her på kanalen. Alt muligt. Alt muligt, du ikke kan leve uden. Det kan du nok godt. Men alligevel alt muligt. Hygge jer.